tak for invitationen. Jeg kan forstå, at det primært er om hjertestop og halvdelen af så geografi i dag. Så jeg har fået 5 minutter længere, fordi jeg skal fortælle om europæisk geografi, så pensum er lidt større. Så det giver god mening lige pludselig. Det gør det heldigvis lidt nemmere, når vi taler hjertestop genoplevelse. Der er rigtig mange steder i Europa, hvor man er blevet rigtig god til at sætte hjertestart op, bruge hjertestart. Når vi taler, og det er det, jeg vil fokusere på her, når vi taler om sådan nogle smarte implikationer, altså med at få borgerne tilknyttet, med at få bragt hjertestarter fra, så er feltet meget mere snævert. Vi har hørt, at Danmark er allerede ret godt med, og jeg tror, vi kan komme meget mere med. Men ellers vil jeg lige vise nogle af de førende steder i Europa, og det er særligt Holland efterhånden og svenskerne, der er nået rigtig langt, og gør os nogle erfaringer for, hvordan de løser nogle af problemerne. Og så kan jeg ikke være med til sidst lige at runde lidt af de perspektiver, jeg ser som muligheder for, for hvad vi kan gøre allerede i gang med projekter i Danmark, og også lidt ud i teleskopet, hvad der er i fremtiden. Jeg er også blevet bedt om lige at sige noget om det her samarbejde, der hedder COSTA-gruppen. Og COSTA er et fælles projekt, som står for København, Oslo, Stockholm og Amsterdam. Og det er så sådan, nu har vi selv sat gruppen sammen, så vi siger, at det er de førende hjertestopforskere. Det er jo en fordel, at vi sætter sig ned i gruppen. Men de førende forskere, som kigger på hjertestop og brug af hjertestarter, og hvordan vi smart løser det her. Og vi var ret enige om, at vi arbejdede meget sideløbende, men havde utrolig meget af de samme udfordringer. Så nu arbejder vi meget, meget tæt sammen for at prøve at løse nogle af de her ting til brug for borgerne. Det var også dejligt at komme til sidst på programmet, fordi Fredrik og Torsten og alle andre har allerede, og Ellen har også allerede været inde på, hvad det er, der skal til for at øge overlevelsen, hvordan det går i Danmark. Og det er jo den her overlevelseskæde, som stadig er altafgørende, og der er ikke noget. Altså, overlevelsen bliver bedre end det svageste led i kæden. Og indtil videre, så er det 2 og 3 med netop tidligere lungerne og hurtigt stød, enten af en hjertestart eller en ambulance. Det er stadig der, vi har de svageste link. Så det er der, vi skal sætte ind. Hvis vi kigger lidt på erfaringerne for Holland, så har hollænderne ret tidligt, og når vi siger Holland, så er det altså stadigvæk nationalt. Det er Amsterdam og det nordlige Holland. Der har de lavet et sms-setup, hvor de får borgeraktivering. Det har kørt i hvert fald fra 2010, de har opgjort data til 2013 osv. De har en masse lægefolk, som kan aktivere sig lidt på samme måde, som vi har hørt her med frivillig registrering. De har over 14.000 personer tilmeldt det her register. Og de har sat krav om, at de skal have basalt life support, altså i lungeredningskursus inden for et år. Og så har de, lidt som vi også har hørt, en vagtcentral, som koordinerer, og en software, som jeg kan vise jer bagefter, hvordan man kan finde nærmeste førstehjælpere. De har været ude nu, det er blevet ret stor succes, allerede bare med de 14.000 personer, så de har sat begrænsning på, at de vil maks. Aktivere 30 personer ad gangen. Og så kan jeg vise jer, at den her aktiveringsradio skal gå op til 1.000 meter. Jeg vil lige komme til resultaterne lige om lidt. De har publiceret lidt forskellige artikler om det, for ligesom også kunne dokumentere, at det virker. For et af at have idéen med det andet er faktisk at implementere det og få samlet resultaterne ind. Der er et stort skridt. Men her er en nylig artikel fra 2014 i Resuscitation, hvor de netop viser, at det er muligt at nå frem med de her hjertestarter før ambulancesystemet. Og der skal vi huske på, at både Holland og Sverige adskiller sig en anelse fra Danmark, for de har også det, der hedder first responders. Så udover en ambulance, som selvfølgelig har en eller anden form for defibrillator, så har de first responders, som de definerer som enten politi eller brandmænd, som har en hjertestart ombord, og de bliver også aktiveret. Og til sidst er first responders så også lægepersoner med en hjertestart. Så der er ligesom 3 ben, hvor vi i Danmark mest er vant til 2 ben, da vi ikke har de her first responders i samme grad. Så der er altså 3, der ligesom konkurrerer om det første. Her ser vi det hollandske system. Det er personen med hjertestop, så er de i stand til inden for sådan en radius af 1000 meter. Det er sådan et plastisk system, det er bare maks, hvad den kan gå op til. Hvis den ikke kan finde nogen andre, så kan den gå op til 1000 meter. Så kan den finde alle de personer, som ligesom er tilmeldt det her, man kan kalde det hjerteløbere eller sms-aktiverede personer. Og den kan så også finde dem, der er tændt på hjertestop, patienten. Og lidt som vi hørte fra Langelandsprojektet, kan man altså også finde de nærmeste hjertestarter, der så er inden for den her 1000 meters radius.
Og inden for det, så tegner han så andre cirkler, hvor han siger, at der er nogen, der er tæt på jeres stod, så får de en sms om at hente jeres stod, og subsidiere løb til patienten i jeres stod. Så sådan fungerer deres system. Der kan selvfølgelig være en masse, som er udenfor det her felt, de bliver så ikke aktiveret. De bruger GPS-positionering fra mobiltelefonerne, og det her, det kører softwaret, siger det kører ganske, ganske hurtigt inden for få sekunder, kan mobilisere og sende de her sms'er automatisk ud. Den bliver aktiveret fra alarmcentralen. Og meget, meget kort for at koge resultaterne ned, hvis vi bare skal nå lige få et helt flyver overblik, så kunne det vise, at 12% af alle hjertestop ude på hospitalet, der lykkes det at komme frem med en hjertestarter fra lægemand. Så der er altså sådan en hjerteløber, der kom først med hjertestarter. 29% der kom de her first responders, det var altså politibiler eller brandbiler. Så alt i alt så er det op på 41% af samme hjertestop. Der har der allerede været en hjertestarter fremme før ambulanceankomst. Så fandt vi også lidt, og det er jo sådan en bagsignal, at sms-aktivering skete kun i 60% af hjertestop-tilfælde. Så der kan være rigtig mange gode grunde til. En af de positive grunde kunne selvfølgelig være, at der allerede, når nærmest når de ringer 112, så har de allerede en hjertestarter, så begynder de ikke sætte hele systemet i værk. Men der er altså også steder, og det er jo noget, det Fredrik også er inde på, at hele dispatch-delen, altså genkendelsen af hjertestop, for at aktivere den del, den er ekstremt central, når man skal sidde og kigge på succeskriterier. Hvis ikke man kender dig i hjertestop, så får man altså ikke aktiveret alt det her yderlinje. Og så kan det godt være, når ambulancen kommer frem, og de kan genkende det var hjertestop, men så har man ikke fået aktiveret alt førstehjælp, og man har ikke fået aktiveret fødselsbombers og så videre. Så det er i hvert fald også en stor grund til de her 60%. Så det er helt centralt. Så er de lige for nylig registreret. Det her det var bare, hvor de bare kunne se, om de kom først. Så har de ikke set så meget på, hvordan påvirket overlevelse og alt på landet. Det er selvfølgelig det helt obligate spørgsmål. Øger man overlevelsen på befolkningsmæssigt niveau. Der har de lige for nyligt her i 2015 i det største amerikanske tidsskrifter publiceret samme gruppe på Holland om hvordan det gik med overlevelsen og AD-gro i Amsterdam-regionen over en 6-årig periode. Denne figur ligner lidt det, vi har set for dansk hjertestopregister i Mads Lisenberg. Her er årstallet herude af X-aksen og procent op af Y-aksen. Jeg vil kun lige nævne et par enkelte af figurerne. Bejerstand og CPR er overraskende højt i Holland. Det praler de også meget med. De siger selv, at vi er gode i Danmark, og vi siger, at vi er kommet helt op på 40-50%, så prøv at se her, at de ligger 70-80% af det for bejerstand og CPR. Så det er i hvert fald ikke urealistisk at satse så højt. Det andet, det er AD-gruppen, den store sorte snibbede linje. Fra 2008, så sker der noget. Den stiger fra 20% til op imod 60%. Det synes jeg er ret imponerende. Og siger sådan lidt, hvad man måske kan opnå i hvert fald. Og de konkluderer også, at over den her periode, så kan de se, at AD-gruppen den tredobles fra 20-60%. Og de kan se, at 30-dages overlevelsen, den steg altså til 19%, når de så på alle hjertestop. Og den var helt over 41%, når de så på alle hjertestop, der havde en stødbar hjertestop, altså hvor hjertestarteren havde gang. Så det er selvfølgelig udvalgte steder, i det ikke på hele Holland. Det er primært Amsterdam og tilbygget område, men stadigvæk ret imponerende. Og så denne her, synes jeg er meget interessant. Det er AD-gru før ambulanceankomst. Igen har jeg overstand. En sorte søjle, det er hvor AD ikke har været brugt. Før ambulanceankomst. Det vil sige, så er man altså afhængig af, at ambulancen er med. 2006 var 80%, hvor der ikke har været en AD. Den er nu faldet til knap 40%. Så er der den grå bar. Det er dispatched AD. Det var altså det, jeg sagde. Det var altså noget, der blev aktiveret, men det kunne enten være first responders, eller det kan være hjerteløbere. Men den er altså ret imponerende stigende til næsten 50% nu. Og så er der til sidst local AD, det er altså hvor der har været en fysisk AD placeret i et skab, som ikke var til lige at flytte rundt på. Men alene bare det, der er en udvikling, det vil jeg også prøve at vise med danske tal, så kan man se, at den er alligevel stedet eller fordoblet 5-10%. Så har en lokal AD, der har siddet fast i skabet og brugt. Så det er nået ret højt op, alt i alt, kan man sige, helt op på omkring 60% med en AD, før ambulancen kom. Hvis vi hopper til Sverige, så er vi så lidt mod øst herfra, det var geografi. Så skal vi helt op omkring Stockholm, det er der det meste med hjertestartere udgår fra. Nu begynder de også at implementere på mere national plan.
der har de sådan, jeg vil dele op i to versioner. De har haft en version 1, som de har kørt med en del år. Det var sådan et SMS Lifesavers, så det er helt fint med, hvad vi hørte før, med hjerteløbere. Det projekt er startet tilbage i maj 2010. Igen, lidt i stil med Holland. Folk, der har været uddannet i lungeredning, de kunne tilmelde sig frivilligt en SMS-ordning. De blev alarmeret af alarmcentralen, hvis der var et hjertestop inden for, her de valgte at sige 500 meter. Og så er det kigget på, hvor mange hjertestop, der foregår cirka om året i Indre Stockholm. Det var cirka 600 om året. Og gennemsnitligt så er de aktiveret 15 personer, hver gang der har været ringet 112 om et hjertestop. De brugte i version 1, og det er derfor, jeg kalder det sådan en meget kompleks måde på at finde ud af, hvor folk var med sådan en triangulering af sendemasterne. Og det krævede altså, at man havde de enkelte teleudbydere, og så kunne det nogenlunde pinpoints rigtigt. Det var noget tungt softwareprogram, men det var dog muligt at få til at lykkes. Det tog lidt tid. Det lykkedes på trods af det, for 6.000 frivillige tilmeldte den her orden i Stockholm, som gerne ville alarmeres, mens de befandt sig i byområdet. Og de kunne også vise, at 40% af alle deres hjertestop, der var lægemanden kommet før EMS. Han behøvede sikkert at skulle have en hjertestarter med. Han skulle bare nu hen og starte hjertelungerne. Det har vi opgjort her i en artikel for ganske nylig. Jeg tror, det er til februar 2015, så den er plukfrisk. De er i alt svensk beskedenhed. De plejer sig meget beskedende, så det kaldes a striking success. Men det er det sådan set også. De kunne vise, at 16% af alle deres hjertestop, de blev stødt med en offentlig AED. Og skal huske på, at de sidste nu begynder at se bedre ud for landsplanen i Danmark, men så vi ligger omkring 2%. Og de kunne også vise overlevelsen med god. 31% overlevede, hvis de var stødt af ambulancen, altså EMS-systemet. Men hvis man oversætter en hjertestarter på før ambulancen og støder med den, så er det 70% overlevet. Så imponerende høje tal. Nu er de så på version 2 i Sverige, og de er simpelthen ved at launche den netop, som vi står her i dag. Nu prøver de at køre det primært Stockholm, men de prøver også at køre det ud i hvert fald hele Vestsverige, forhåbentlig får de også Sydsverige med, og så håber de, at det vil brede sig som ringe i vandet. De har 10.000 hjertestop om året i Sverige. De mener, at der er opsat ca. 30.000 hjertestarter. Det går ikke alle sammen, de har inkluderet i deres hjertestopregister, ligesom, eller hjertestarterregister, ligesom vi har. Men der er over 3 millioner mennesker, der er uddannet i hjertelungerne. Det er ret imponerende. Og det nye system, det foregår altså egentlig lidt af det samme koncept. Meget af altså det, også vi hører om Langeland, men det er via GPS-positionering nu. Så nu er det en app, du kan tage til din mobiltelefon, som virker meget hurtigt og skal ikke leve af forskellige telefonudbydere. Og man bliver overrasket over, hvor meget teleselskaberne ved om, hvor I færdes. Så det var lige en reminder til alt her. De ved utrolig meget, også selvom vi tror, at tingene er slået frem, så kan man altså stedfeste, hvor man er inden ganske præcist. Så kommer der en alarmering, når man vil deltage i hjertestop, og de guider os til nærmeste hjertestart via det svenske AED-register. Og som noget lidt unikt, så laver de en randomisering. De vil simpelthen prøve at lave en lodtrækningsmodel for at se, om det her virkelig har været liv eller ej. Så halvdelen af opkaldene, alarmcentralen aktiverer det eneste gang, men halvdelen af dem, de går bare ikke videre. Den anden halvdelen, den går videre og aktiverer folk. Og så kan man se, om det lykkes at få aktiveret folk og give stød for og se, om overlevelsen er bedre. Og sådan der ser deres hjemmeside ud. Det så i hvert fald sådan ud i går aftes kl. 23.30. Det ligner meget, det vi også har set i dag, så det er jo sådan samme tanker, der gør sig gældende mange steder i Europa. Men en app, hvor man kan få videre, om man vil tage ja eller nej, og man vil løbe til nærmeste hjertestart, og man skal hente en AED. Deres app har de så bygget rigtig meget andet med i, hvor man også kan få undervisning, og man kan få certificering i lungerne osv. Men det ser rigtig, rigtig spændende ud. Og det er det svenske hjertestarternetværk. Man kan se, at det er ekstremt sikkert at være i Sverige. Man skal ikke tage til Norge. Det her ser jo flot ud, når man zoomer ud på 10 km afstand. Når man går ind, så bliver dækningen lidt tynd her og der. Men deres hjertestarternetværk, den idé, den har de jo været over at besøge. Trygfonden og hjertestarternetværket her, og simpelthen implementeret. Og de havde jo et hjertestarternetværk,
Så det har de fået taget til sig. Nu er det også, jeg skal over og besøge dem med deres sms-alertsystem her om 14 dage for at lære noget af det. Så det er jo en god konkurrence, at man kan drage erfaringer begge med. Så vil jeg lige afslutningsvis sige, hvor langt er det så i Danmark, og hvad er udfordringen med Danmark? Vi ved, det virker. De der flotte 70% af overlevelse, som vi har hørt om fra Stockholm, hvis man satte en hjertestarter på patienterne før ambulancen kom, dem har vi altså også genfundet allerede, så der er svenske analyser bag for os. Det blev publiceret i 2013. Der så vi på 807 hjertestarter, som alle sammen var doneret af Trygfond. Det var ikke kun for at lave reklame, men for Trygfond i dag. Men der havde vi bare mulighed for at få fuldt op på alle sammen, fordi de blev registreret af samme firma. Og vi kunne se, at der var 48 hjertestop de steder, de her, dem vi lige fulgte op på. 44 var formodet hjertestop, kineser. Og når vi så på dem, der havde en stødbar hjerteåbning, så var over 30 dages overlevelsen, altså 69%. Det var en hjertestop lige. Så det kan vi altså også godt kendskab til flotte tal. For heldigvis også den her meget, meget, meget store tabel for Mads Lisenberg. Jeg vil bare sige, det var 2010, og 2% af alle hjertestop, der blev støttet af en hjertestop før ambulancen. Siden der er vi over 11.000 hjertestarter nu på hjertestarternetværket. Så helt afslutningsvis, så ser jeg fremtiden lidt som to steder, vi i hvert fald vil arbejde på at gribe ind. Det ene er hjertestarter i boligområdet, og det andet er et hjerteøkoprojekt med hjertestarter. Meget kort om hjertestarter i boligområdet, der har vi allerede fået donation på Trygfond. Og det her projekt er ved at blive søsat, hvor vi simpelthen vil randomisere, altså vi vælger 20 udvalgte områder i København, hvor vi ved, der forekommer mange hjertestop i udvalgte boligområder. Og hvert område har mellem 2.500 og 5.000 beboere. Og de her, der vil vi have halvdelen som observationsområde, det vil sige, at man kan ringe 112, som man gør i dag. Og skulle der være en tilfældig hjertestop, så bruger vi den. Men ellers sker der ikke så meget andet. Interventionsområderne, der vil vi sætte hjertestarter op ganske tæt, som er tilgængelige 24/7. Vi vil uddanne minimum 50 personer, som bor i lokalområdet, til førstehjælpere, som vil blive aktiveret af SMS-systemet. Og så bliver de aktiveret via alarmcentralen ud over det. Og så skal vi se, om ikke det er muligt for at komme ind i folks hjem og få ud overlevelsen der. Og det aller sidste, jeg har her, det er hjerteløbere. Som vi har hørt før, men vi kalder mange ting. Et af to aktiverede førstehjælpere. Og der skal vi op og lære erfaringen fra Sverige. Og så kunne jeg tænke mig, at det er noget af det næste, vi skal arbejde på. Det er tiden med moden til, at man kan have en app, og man kan blive aktiveret via alarmcentralen, hvis der bliver hjertestop. Jeg tror, folk er ved at være med på det. Den er indlysende. Nu skal det bare søsættes og testes, om ikke det her det kunne hjælpe på landsplan.